Hej og velkommen til endnu en video her på kanalen. Grunden til at lige lave den her video her, det er fordi der er sket nogle vilde ting, som jeg sidst lavede en video. Og grunden til at jeg lige har vådt hår, det er fordi jeg lige har været i bad. Og når jeg siger, at der er sket nogle vilde ting, som sidst jeg lavede video her på kanalen, det er fordi, at vores kvindelige nabo, hun har, altså hvis I kan forestille jer, mig og min mor og min søster bor i nummer 4, og så er der en, der er Michael, der bor i nummer 2. Og så hende, der bor, skrøstrig, bor i nummer 6, må det jo så være. Hun mandag den 10. april, der brændte hun sin lejlighed ned. Så godt som i bogstaveligt talt. Klokken 11:30-12 om natten. Til at valgte hun at brænde sin lejlighed ned. Det skal forstås sådan, at hun gik i seng med en tændt cigaret, og så faldt hun i søvn, og så opstod der en brand i hendes madras. Og hun registrerer ingenting, og så Michael i nummer 2, han skulle til trække gardiner for, fordi han var på vej i seng. Så opdager han, at der kommer noget mærkelig røg, og så undersøger han selvfølgelig, hvad det er. Og så er det ham, der nærmest opdager, der brænder ind med hende. Så hun fik på grund af, at der kom så meget ild, så fik hun nærmest brændt hele sin lejlighed ned. Så hun også i nummer 4 og nummer 8 måtte ud af lejligheden på grund af brandvæsen bedre som det. Klokken 12 om natten. Og der var vi lige kommet derfra med op og passe hest på min efterskole. Og 7 dage så har der været håndværk og hvad ved jeg, der ender i standsætten, som i total i standsættelse, ligesom når man lige har bygget et nyt hus. Så er det lige så meget standsættelse, som det, de har været i gang med derinde. 7. dag. Og så ugen efter, mandag den 17. Der var det så sådan, at min søster faldt af hesten. Hun går nemlig stadigvæk op på Aalborg Efterskole, hvor hun så er på ridelinjen. Og der mandag den 17. der faldt hun så i hesten, og hun siger, at hvad det er, hvordan skal jeg lige forklare det, men hun siger, at hun er hesten hele 2 gange har sat i galop, uden hun har bedt hesten om det. Første gang kunne hun få hesten under kontrol igen, altså hun kunne få den styret den første gang. Anden gang, der gik det galt, der kunne hun slet ikke styre den. Og det sidste, hun husker, det er, at den stopper op og bukker sig ned, ligesom hvis jeg skal samle noget op. Det næste, hun husker, det er, at hun sidder på jorden. Det, hun har fået fortalt, det er, at hun i luften nærmest laver en salto. Eller hvad man nu skal sige det. At hun nærmest laver en koldbøt i luften, og så lander hun på hovedet. Og så som sagt, så det sidste hun husker, det er, at hesten bukker sig ned for at samle et eller andet op. Det næste hun husker, det er, at hun sidder på jorden. Og det ender så selvfølgelig med, at efterskolen trækker hende med til læge for at få det undersøgt, og lægen i hals sender hende på Aalborg sygehus for at få taget en røntgenbillede. Og røntgenbilledet viste sig så, at hun havde brækket nakken. Så mig og min mor måtte så optage og se ting, hvor viceforstanderen fra efterskolen kom og hentede os klokken 1 om natten. Altså klokken 1 om natten mellem mandag og tirsdag.
Og så måtte vi op og se hende op på sygehuset. Og Aalborg sygehus sendte billedet til Skejby sygehus for at få Skejby sygehus til at kigge på det der Skejby sygehus og specialister i sådan noget. Det var dog heldigvis ikke værre, det bare var brækket nakken, den blev. Og når jeg siger det på, på den måde, så er det fordi held i uheld. Hun blev heldigvis ikke lam. Så hun skal heldigvis kun gå med en krave i 3 måneder fra den dag, det skete. Og når jeg siger det på den måde, så er det fordi, at hun var heldig ikke at blive lam fra halsen og ned. Så. Men det er sådan de to vilde ting, der sådan er sket siden. Jeg har så også været ude ved min mormor og ude i hendes nye kolonihavehus og male ude ved hende 2 gange. Og så har jeg fået købt nogle mønter siden da. Altså nogle 500 kroners mønter. Og så har jeg fået købt to ruller mønter. To ruller altså 20'er med blandt andet det her motiv her. Og nu har jeg lige taget dem i nogle med æsker eller kapsler så i den her pose, men de her to motiver her har jeg købt som 20'er, og det er også dem, jeg har købt som 500 kroner mønter. Og så har jeg købt møntsættet fra 2003 og 1999, det er fordi, at det er det år, jeg er fra. 2003, det er fordi, det er Aarhus Rådhus med. Altså tårnmønten Aarhus Rådhus. Og så har jeg også fået købt tårnmøntsættet. Og så har jeg også fået købt to almindelige 20'er med Aarhus Rådhus på. Og så har jeg fået købt to almindelige 20'er med Københavns Rådhus på. Og så har jeg fået købt de der kapsler og mønterne her i. Dem har jeg selvfølgelig også fået købt. Og så har jeg også i Rema fået købt den der brun Kai Boysnack, der står der. Den har jeg også fået købt søndag. Og ja. Det er faktisk. Og så har jeg også været til banko nogle gange. Søndag. Og så de der ting har jeg selvfølgelig også været op og hente i brusen, da det blev leveret dertil. Men det er, og så har min søster jo også været hjemme på weekend søndag. Og fredagen i forbindelse med den weekend, der var jeg uden at spise på restaurant med min søster, min mor og min mormor. Og så har jeg også været til møde en enkelt gang. Ja. Det tror jeg faktisk var det. Så jeg vil runde den her video her igen, så jeg vil sige tusind tak, fordi I gad os med det til dem, der så med. Husk at give et like, hvis I kunne lide videoen. Og husk også at subscribe, abonnere og kommentere og alt sådan noget. Og så ses vi bare i næste video og livestream, så vi ses. Farvel og hej. Jeg hedder Daniel Hastrup Hansen. Og jeg overvejer måske lidt at genoptage min YouTube-kanal, eller begynde at lave de her videoer her igen, så. Men det kræver bare, at den her video her får 300 visninger og 100 likes, hvis jeg skal fortsætte med det. Så. Men vi ses. Farvel og hej.